her i parken. En uhyggelig åben og uhyggelig spændende finale. Nicky Petersen skal fyre den max af og dominere heatet. Hvad gør Crump? Og hvad med Hans Andersen? Hvad er hans muligheder derude fra? To danskere. Det kan blive den helt store triumf. Det kan blive den helt store nedtur med en tredje og fjerde plads. Vi er i princippet sikre på at få en dansker på podiet, men vi vil jo gerne have en, der slutter helt på toppen. Så gælder det. Og i Jason Crump. Nicky Petersen ligger ind, og Nicky Petersen får fuldt Crump til døren. Nicky Petersen. Nej, så kommer Thomas Gollop. Var det drama, Nicky er ude? Han kommer. Han presser på Crump. Det er Thomas Gollop, Nicky Petersen på anden pladsen, Hans Andersen sidst. Skal Thomas Gollop virkelig snyde danskerne? Thomas Gollop, og I, så er der problemer med Nicky Petersen. Jason Crump op på anden pladsen. Lige nu, der ligner det. Ah, det er godt kommet igen, Nicky. Lige så altså den danske nedtur. Kom så, Nicky, du kan nå det nu. Gollop blev kørt forbi. En omgang for Nicky. Han er på anden pladsen. Andersen presser for Crump. Øj, Nicky Petersen. Nej, der er for langt op til. Thomas Gollop chokerer og vinder i parken. Men Nicky Petersen på anden pladsen for andet år i træk. Thomas Gollop. Det er en overraskelse. Åh, så tæt på. Og så alligevel ikke. Det er stort. Vi havde håbet at have to på podium her, og selvfølgelig havde vi håbet på en nummer et. Men altså, hatten af for Gollop, han er kommet godt tilbage, og han kæmper med en hård kamp for at nå frem. Overraskelse i parken. Her har vi så drama heatet. Nicky P. front, og desværre stejler han i det første sving, og det gør altså, at han blev kørt forbi. Prøv at se, hvordan han jager Jason Crump der. Her har vi Nicky. Han tog starten indenfra, knap og nap, men får så skubbet igennem. Og der stejler han en lille smule. Rammer lige lidt løs belægning, og det sender ham altså helt ned på en tredjeplads. Og her kommer han. Prøv at se der, Crump, han kigger lige ind på, og man siger, hvad er der gang i, kammerat? Ja, polakkerne kan næsten ikke fatte det, der sker her. Thomas Gollop vinder for 6 point. Men Nicky Petersen bevarer VM-stillingen. Han tager endda 1 point i den samlede stilling i forhold til Gollop. Og så får han med 11 point samlet, og Hans Andersen uden for podiet.